Hej, velkommen til Press TV igen. Jeg havde lige lyst til en bubble tea, så jeg tog hurtigt herned på Nguyens Sandwich for at få en af de bedste bubble tea. Jeg skal lige smage. Det har jeg noget mere igen af. Der. Jeg har lige fået bubble tea. Lækker. Super lækker bubble tea. Fien had prestas. Have good. Okay. Tak så mycket. Hej då.